Det er så sidste uge, vi er i gang på bane 2. Så er vi færdige her. Det var jo planlagt til at slutte 17:30, så tiden ligner jo en anden, der kommer til at lede for skudt 19 minutter. Og så det bliver svært at løbe op til de to andre baner. Men altså, 19 minutter senere slutter vi på bane 2.